Der er bestemt album, som har gjort kæmpe indtryk på mig. Og det er 10.000 Days med Tool. Og der er to sange. Det var altså én sang. Det er to. Der er en part 1 og en part 2. Og det er sådan, man skal helst høre det sådan, ja, no shit, efter hinanden. Men jeg synes, man kommer igennem sådan en vild musikalsk rejse, som både er sådan tung, men også sådan virkelig trippy, og det føles nærmest som om, at det er sådan et besøg hos en psykolog. Og den handler i bund og grund om, at hans mor døde. Jeg kan ikke huske, at hun var syg, men at hun havde det skidt i 10.000 dage, som er, ved jeg ikke, nærmest 30 år eller sådan noget. Og jeg synes bare, at det er et fantastisk stykke musik, og hver gang jeg hørte det, altså jeg hørte det første gang i 2006, da albumet kom ud, og hver gang jeg hørte det, så får jeg bare sådan noget nyt ud af det, fordi at det bare er så smukt skrevet, og sammen med musikken, og den vibe, der er, det er bare hjernedødt. Altså, det er et virkelig smukt stykke musik. Så det skal man tjekke ud. Det synes jeg helt sikkert.